I dag skal vi lave bøf med franske ærter for min nye kogebog, Mad på 20 minutter. Jeg vil jo gerne have, at der er mange kogebogs folk, så laver de lige mad på 15 minutter. Men så er alting klar på forhånd. Det er ikke helt der, hvor vi er i min mad på 20 minutter. Her ser det ud som, du lige kom hjem fra supermarkedet eller sådan. Og alting er pakket ind. Der er ikke noget, der er vasket. Der er ikke noget, der er skåret endnu. Og så skal vi se, om vi kan klare det på 20 minutter. Det er jo mit mål, at jeg har lavet noget, der faktisk kan lade sig gøre på 20 minutter. Men i hvert fald, vi sætter lige den her til side. Den passer Morten Olsen på. Og vi skal en bøf med franske ærter, som jeg kalder det. Og den bøf, jeg har valgt her, det er en nyretap. Så der er faktisk lidt ekstra udfordring for mig i det. På nyretap skal du også lige skære lidt senere fra. Så det kommer oven i de 20 minutter. Eller det er ekstra arbejde i de 20 minutter. Men derudover skal vi lave det, der hedder ærter française. Og det er jo faktisk en lille stuning med lidt bacon og nogle ærter. Nogle gange kommer man også en, hvad hedder det, gulerod i. Og nogle gange, jeg tror nok i bogen, der har jeg faktisk også grønne bønner. Men det er jo bare den her stuning med lidt fond. Og så kommer lidt perløg. Og til aller sidst, så vender du lige nogle salatblade i. Det er lavet ret hurtigt, så det er jo derfor, det kan være med her. Så når jeg starter uret her, det gør jeg lige før, at jeg faktisk starter tingene. Jeg har jo snydt lidt, fordi det er mit lille intermistiske køkken her. Så jeg har ikke helt de samme ting, som jeg kan, hvis jeg gjorde i mit eget køkken. Så jeg har sagt, at det er okay, jeg finder det frem. Men jeg tænker lidt, det minder lidt om, når du kommer hjem med poserne fra supermarkedet og bare smider dem på bordet. Så har du det samme her. Der er ikke noget, der er vasket eller snydt mere med. Og når tiden kører, så kører den. 20 minutter. Det allerførste, jeg skal gøre, og det slipper du sådan set for. Jeg tænker, nej, så er de ude 20 minutter allerede ude langt. Men jeg starter faktisk mit øverste blus på nogenlunde høj varme, fordi, nu kører jeg den helt. Ej, det går dårligt nu. Det går allerede dårligt nu, fordi det er den, jeg skal stege bøf på. Det gør også lige lidt olie i den anden her, og den skal kun stå på lidt mindre. Og jeg tager min nye top her. Så er der to i. Det var der. Jeg tager kun en af dem. Og jeg steger nok også kun det store stykke kød. Men jeg tager den her, og lige så stille skærer den fra. Det her er en video, der viser, hvad man gør. Så det vil jeg ikke bruge så meget detaljetid på her. Og det her, hvis du spørger mig, det er nok til to personer. Så det nøjes med i dag. Gemmer jeg et andet kød til noget tacosværk. Og der er ikke rigtig noget, der skal trimmes af. Så det er helt fint. Jeg venter på, at der kommer gang i min pande. Sådan. Og så tager jeg mit bacon her. Og mit bacon, det er jo sådan et stort stykke, en blok af bacon. Der skal have cirka 100 gram af. Så ryger den også over på vent. Så tager vi lige bacon her. Og min støbejernspande, den er kun sådan mellemvarm. Og så skærer jeg det til tern. Sådan. Og der var nok lidt mere end 100 gram. Sådan. Og min bøf kommer på. Jeg får lidt salt og lidt peber. Godt med salt og peber. Vi er på 3 minutter og 24 nu. Det kan være, det bliver lidt knepen. Nyt skærebræt. Og det eneste, jeg faktisk sådan rigtig skal gøre her, det er, at jeg tager det her salathoved. Har jeg lige skyllet. Og der sker faktisk ikke noget ved, at der er en lille smule vand på det. Så tager jeg lige og skærer det ud, så det er nogenlunde stykker. Det fede ved nyere tapper er, at de skal kun lige have, de må helst være røde indvendigt, så smager de bedst. Jeg tager lige en lille smule af timian, hvis du har. Det gør jo alle bøffer bedre. Så er lige for at bevæge lidt rundt der. Det skal kun være let gylden, det skal ikke være, vi skal ikke derude i, hvor det tager en hel masse farve og bliver helt sprødt. Kommer lidt smør ved bøffen. Jeg skal bruge cirka et halvt glas af de her. Og den plejer jeg nogle gange selv at sylte, men ikke i dag. Så er de drænet.
Vi er på 6 minutter nu. Og det der med at lave hurtig mad og være klar til det, det handler også lidt om at sætte sig en lille smule op til det. Så når du er klar, så er du klar, så går du i køkkenet og laver mad. Og jeg finder lige noget, som min bøf kan trække på, når den er ved at være færdig. Og hvis du skal nå alting på 20 minutter, så handler det også et eller andet sted om, du skal kigge på, hvor har jeg tiden til det, hvad tager længst tid at lave. Og så kører jeg på derfra. Jeg finder lige en gulerod. Der kommer min løg ved. Og de skal bare lige varme igennem. Så tager min gulerod, små stykker. Gulerødderne skal have lidt længere tid end ærterne. De skal jo nærmest bare på sammen med fongen. Åh nej, det kan godt tage over 20 minutter det her. Sidste vending. Så har den nemlig også lige en 5-7 minutter. Sådan. Lad kødet trække. Og så står det her småsnure. Og i dag har vi så meget overskud, at vi sågar også kan lave en lille diskret oprydning. Så. Hvad siger klokken? Vi har brugt 11 minutter nu. Så kommer jeg på 100 gram ærter på. Nogle frosne grøntsager, det er jo perfekt, når du har lidt travlt. Og så om cirka... Der er cirka en deciliter af det her. Husk lidt igen med peber eller salt, fordi der er faktisk... Der er jo en del i allerede. Og nu skal vi lige op og have ærterne til at varme igennem. Så kommer vi en lille smule smør i til at lige at jævne den en lille smule. Og til aller sidst, så vender jeg salaten i. Den skal ikke koges, den skal bare lige falde sammen. Og så er vi der faktisk. Spis det her med et godt stykke brød til, så er du lykkelig i mange dage. Hvis du har overskud, så laver du lige en bernæse. Men det bliver svært nu på 20 minutter. Og jeg har jo lavet den her på mange måder. Hvis du lige har kantareller eller majs, så kunne det også være en lækker kombination her i stedet for ærter og gulerødder. Det der med at lave en stuvning på den her måde, det er jo perfekt til noget kød. Så nu skal ærterne lige varme godt igennem. Det får du lige 2-3 minutter til. Men sådan noget med gulerødderne. De skal jo have noget varme, men hvis du skærer dem tilpas småt, så skal de jo ikke have mere end 4-5 minutter tilberedningstid, og så er de jo sådan set også klar. Der skal lige være en lille smule fong hernede i bunden, fordi når du så kommer smøret i, bang, så har du en sov. Ja, nu er der også ventetid, men når jeg kommer mit smør i, så slukker også for varmen. Fordi hvis der er for meget varme på, så det her med, at jeg arbejder smøret i, og det bliver lunt og lækkert, det gør jo så også, at så falder det lidt fra hinanden. Jeg vil gerne smøre det med til at, ligesom at jævne en lille smule. Og så tager jeg mit salat. Om det er hovedsalat, eller... Og så skal det bare lige... Det skal lige ned og have lidt varme, så det falder lidt fra hinanden, men det skal ikke være fuldstændig dødt. Så tager jeg den her over på. Tager. Lige sørge for, at det er vendt godt sammen. Det er lidt noget genstridigt salat, det her. Så i det her nok muligvis min yndlingssalat, sådan en baconsalat her. Så tager jeg mit kød. Det har trukket 28 minutter. Så tager jeg og skærer det ud. Jeg kunne da også lige tage en ordentlig kniv til det. Det er stegt. Men der er stadigvæk liv i det. Værsgo. Og værsgo. Hvis du kan se det, du har brugt 17 minutter. Jeg tror godt, du kan skære et minut eller to af. Men i bund og grund er det jo okay at servere i en pande. Fordi at du har ikke tid til at lave en masse tallerkenanretning og alt muligt andet gøjl. Værsgo. Bøf. Franske ærter. På 16 minutter. Nu er det jo bare en fornøjelse, at man faktisk kan nå det.
Det er bare en af mine livretter, det her. Sådan både kødet i sig selv, petit pois, eller ærter francais, eller franske ærter, eller hvad vi lige kalder dem i dag. Det er et himmelsk match. Bare lige et godt stykke brød til det her. Sådan noget godt surdejsbrød. Så er du bare, ja, et eller andet landområde i Frankrig. Hvad vil du have mere at have? Salat med ærter og bacon. 16-17 minutter. Og husk, der er et link til min kogebog nede i beskrivelsen. Du kender sikkert nogen, der har behov for at få sådan en. Velbekomme.